med mine egne øjne. Jeg var i det lokale, hvor min ejer døde. Du er ikke tilladelse til det her område, til privat område. Jeg har fuld adgang til det her hus. Jeg har en fange til 12. Lad det klart, lad det. Jeg tror sikkert nok, der er nogen, der har mistet sin livvej. Okay? Se, spasser. Men det er også. Nu snapper det, det går der. Så. Nej. Ja. Hvad skylder du noget? Hvad? Dit liv? Fuck.